Jeg har 13 levels. Sig det bare. Hold da op, jeg har mand. 5. Og ja, hvor er I bare høre, nogle du erfarne sagde, dudes? Redstone, hvorfor miner du det? Og nu har du svaret. Det fandt du også livet af der. Det kom lige i tanke om, hvorfor man gjorde det. Mig? Vi skal have Brian væk her, det er escort, ikke noget... Altså, vi kan godt lave et gyldent æble, hvis et, altså, vi havde fået mulighed for at brænde bare et stykke guld mere. Drenge, jeg er ikke sikker på, at vi kan nå det. Vores hus er allerede blevet slugt. Du skal til højre, du skal til højre. Så går vi til højre. Og det skal være nu, det skal være lige nu. Jamen, ej, hvor skal vi skyldes? Bare, så graver vi ind i ravinen, så det er derfor, jeg vil lidt til venstre. Nogen, der tog, nogen, der tog guld, lavet med? Jeg har det. Ja, jeg har det. Okay, super. Vil du ikke smide det til mig, så? Vi har kun 7 stykker, what? Der er kogt. Nå, okay. Og så har vi 5, der er ukogt. Nå, okay, det er jorden. Åh, man. Hvorfor skulle jeg stille løbe ind i en heks der? Nej, det er faktisk rimeligt. Jeg er glad for, at jeg ikke blev ramt. Lad mig sige det sådan. Ej, altså, Brian, du må ikke forlade os nu. Nej, det vil jeg da heller ikke. Nej, du er vores beslutningstager. Ja, vi jo... Uden dig, så er vi sådan rimelig hæmmet og bare... Det kommer jo ingen vegne, så står vi bare stille og drejer rundt. Ja. Det kunne faktisk også være lidt hyggeligt. Det kunne være sådan en afledningsmanøvre. Ikke særlig god, men folk vil tænke, oh, hvad er det for noget? Og så vil de dø, fordi at, ja, sådan er det. Det er jeg besluttet mig for. Hey, du skal ikke beslutte. Nå, nej, undskyld. Mig er beslutningstageren. Vi skal lige huske at kigge os for, før vi går over vejen, og så løber vi. Ja. Jeg har altså stadig ikke noget armor. Jeg er stadig nøgen. Jeg har 5 iron ingots på mig. Du kan tage Brian. Der er skelet derovre. Nej, der er alt muligt lort derovre jo. Hvad? Lort? Der er skelet over. Åh, vi går den anden vej. Vi skal heller ikke den vej, det må jo... Nå. Vi går... Ja. Der er virkelig mange skeletter. Ja. Der er rimelig mange skeletter i skabet. Der er bare vælter ud nu. Okay, jeg er så altså, bange lige nu. Det er ikke fordi, jeg ikke værdsætter, at iklæder er fint, men jeg er stadig nøgen. Nå, her, ja. Tag lidt af mig. Nå. Eller tag lidt af Brians. Hvem vil der du have? Der er jern, fri? Og lav noget, altså, vi har der masser af jern. Okay. Jeg har også et stykke. Yay. Yeah. Og kan vi få lavet et våben til mig egentlig? Det kunne være mega fedt. Et iron sværd eller hvad? Ja, det ville være... Nå, det ville være... ja, det var måske også en... Wow, man kan ikke lave det med saplings. Du kan prøve. Yeah. Nej, jeg har masser af træ. Jeg gider ikke. Vil du ikke også lave en til mig? Et sværd? Jo, så skal vi lige smelte noget mere. Okay, jeg har en kiste. Nej, jeg sluder. En jeg har ikke noget kul. Jeg har masser af kul. Jeg smider kul i. Værsgo. Så er der sat med kul ud af det hele. Kan I ikke placere nogle flere, for så kan vi også lige få smeltet det sidste guld, så vi kan få lavet et æble, så Brian kan få spist. Så. Og okay, I går bare all in på det der. Sådan. Du mangler også en hat. Vi kan også lige smelte nogle, hvad hedder det, noget sten, så vi laver stonebreak, så vi bygger sådan et slot. Det lyder som en rigtig, rigtig god idé. Det har helt afgjort første prioritet. Vi er hjørnegutter, det er noget rigtig lort, vi er ude i. Jamen, jeg tror, hvor der alle er i hjørnet. Der. Jamen, det er bare verdens mindste bane, jo. Åh, oh, lad os lige lave diamondsvær, så. Nå, god idé. Ja, vi er nok næsten... Der er guld. Der er guld. Jeg har et æble. Og, vil du have diamondsvær? Er det ikke bare... Er det ikke bare... Nej, vi snart døde, er det ikke bare... Hvem havde æblet? Det har jeg. Jeg har det æble. Her. Nå, okay. Okay, jeg gør det. Super. Hvem skal have æblet? Jeg tænker umiddelbart Brian, som er nede på intet liv. Det men det er bare et bud. Men det er så også selvfølgelig lidt dumt, fordi så kommer han op på 3 hjerter, og så... Ja, okay. Men han mister, faktisk... nej, han mister de 2 igen. Nå, ja, okay. Men ja, det er vel stadig fint nok. Okay, altså, hvorfor var det egentlig, vi fældede noget træ hurtigt her, mens vi lige blev stået her? Det er jo dumt. Skal vi bare... Hvad?
Jeg lige lave en hjelm til Brian. Men er det ikke nuggets, man bruger rundt om et æble? Nej. Nej, ingots. Åh, man. Hvad skal vi bruge de sidste diamonds til, som vi har? Fordi at hvis der er, vi stod på nogen, så er det nok meget rart, at vi har gjort noget fornuftigt ud af det. Lav en hoved ud af det. Hvor mange? Det er godt. Vi har 8 diamonds. 8 diamonds. Jamen er det så ikke lige for... hvem er bedst i PvP? Er os? I don't know. I hvert fald ikke mig. Det er 100. Lav en chestplate. Ja, det er det, jeg tænker. Koba, vi sætter vores lid til dig. Tag en diamond chestplate på. Men problemet er jo lidt, hvis vi, buff en vi skal ned, op. Jamen, vi kunne også eventuelt gå ned igen på et tidspunkt, og så få et enchanting table, for så skal vi ikke bruge alle 8 diamonds nu. Okay. Det er sandt. Vi skulle faktisk have minet noget obsidian, da vi var dernede. Men det er lidt sent nu. Ja. Jamen, vi havde prøvet... Hvorfor? Men vi mangler stadig sugar canes, så... Ja, skal... præcis, ikke? Og vi havde også lidt travlt dernede med en heks og... Jo, helt afgjort. Men skal vi ikke bare give os videre? Oh shit, det er så god, at sådan kom. Jamen, jeg ved det godt, jeg er rimelig frygtelig. Meget, ja. Jo, lad os gå videre, nu kommer det rimelig der... bred over skuldrene også, så det... Og flot. Det er ikke flot. Jo, altså, man kan godt forveksle mig lidt med en bjørn. Meget lidt. Jeg skal lige smide noget af det lort her, jeg har en alt for meget... på mig. Hvor bliver Fondok af? Fondok, som beslutningstager her i firmaet, så vil jeg gerne lige beslutte, at du ikke stikker af for holdet. Nej, men jeg står her. Ja, okay. Det er fint. Hvem er vejviseren egentlig? Det har vi aldrig fået... Altså, jeg har gået til spider på et tidspunkt. Vi følger efter Kovacic. Hvor bliver Kovacic nu af? Kovacic! Jamen, jeg løb bare ned til vandløbet. Nej, men det, Brian, det er dig, der er væk. Det er ikke os. Det var en lige lovlig en chance, det der. Overhovedet ikke. Okay, men skal vi ikke strejfe ind mod højre, eller skal vi kramme kanten? Det er måske egentlig meget godt at holde os lidt i kanten. Altså, jo, men vi skal bare lede efter sugar canes, tænker jeg, sådan okay. Så vi har det som en mulighed. Ja, det er rigtigt. Som kommunikationsminister, så har vi her i bestyrelsen for de kommunikative aspekter her, der har vi siddet og snakket om et forslag, ja. Ja. Om vores kamp, når vi skal gå i PvP-mode. Og det er, altså fordi at vi er jo ikke lige det stærkeste hold indtil videre, kan vi se, på grund af vores hjerter. Er det korrekt? Ja, jeg tror faktisk, vi er okay stillet. Altså, vi er ikke anskud. Ja, så vores taktik er vel ikke at gå ind og slå alle ihjel, som vi overhovedet kan, fordi det tror jeg ikke, vi kan gøre, uden at dø rimelig meget selv. Nej, vi teamer vel den stærkeste, sådan så der, at han bliver... eventuelt dør. Hvis der er, vi for eksempel møder et hold, ja. Hvor det er, der er en, der sådan er fuld, så er det ham, vi går efter, fordi det er nemmere ligesom at slå. Ja, okay. Ham ihjel, og så måske venter med at gå i kamp, hvis vi ser nogen indtil, at der er sådan blevet... ja, vi skal ikke rushe noget. Vi skal vel gøre os nogle overvejelser. Okay, ja. Det var jo en af dem, kan man sige. Men jeg synes... Du rammer vi altså den anden bordet. Jamen, jeg synes, det er verdens mindste bane. Hold da op. Og der er bare minus sugarcane. Og pas på, der er lava hernede. Så vi kan faktisk... Spand! Mine... Hey, så kører vi. Ja, det var faktisk... Jeg... Da jeg sagde det. Det var... Jeg har 13 levels. Sig det bare. Hold da op, jeg har man. 5. Og ja, hvor I bare... Prøv at høre, nogle du erfarne sagde, dudes. Redstone, hvorfor miner du det? Og nu har du svaret. det fandt du også livet af der. Det kom lige i tanke om, hvorfor man gjorde det. Mig? er I med hernede, eller er det bare mig? Nej, helt det, alene det, bare, der, det er kun dig, der har en... Ja, men det kunne godt. Hvis der nu kommer nogen herned, så er jeg helt alene i verden. Og så er jeg død. Nej, fordi... Ja, se, nu smider jeg kobbelstånd ned til dig, så kan du bygge dig. Og så er jeg ikke alene. Er der nogen, der har en? Jeg har 4 på mig. Må jeg få 3, så jeg kan lave en spand? Hvad skal du have? Tak skal du have. Fik du nogensinde en hjelm? Ja, jeg har den på. Før du lige ødelægger alt det der... Lave? Ja. Må jeg så ikke lige få en kop? Hey, der er redstone. Ej, worldbottlen nærmer sig sådan alt for hurtigt, gutter. Den kommer op derovre fra, hvor du står for nok.
Wow, ja. Den er alt for ulækker tæt på. Kobe, hvor mange skal vi have? Skal vi ikke bare have 4? Jeg har minus 4. Okay, men så kom op. We need to go. Jeg vil også bare lige have... Wow, der kom et får. Far for får, får. Nej, får for lam. Suicide sheep, der kom der. Altså, det er sådan rimelig... Jeg bliver helt klaustrofobisk, altså. Det er også ubehageligt. Ja. Jeg er lidt bange, dreng. Åh, hvad er det der? Der er en pind i vejret. Ja, det er vores midte. Beacon. Hvorfor er det, at det er så lille, det her map? Godt nok. Det er verdens mindste map, det er rigtigt. Det er godt nok vildt, det her. Det er egentlig utroligt, vi kun har stødt på damage. Jamen, jeg tror, alle andre er under jorden. Nå. Ja, det giver jo mening. Jo, men vi gik ned på lag 11, det burde alle de andre også have gjort, så vi... Altså, jeg ved ikke. Jo, men det der, hvor vi gik ned jo dengang, er jo nu uden for borderen, så... De andre har måske gjort noget tilsvarende. Jo, men vi ville alle sammen have gravet os ind imod midten for at komme væk fra borderen. Jo, vi gik relativt hurtigt op i forhold til de andre sikkert. Eller også så følger de alle sammen efter os sådan, og sneaker. Og vi trækker bare den slange af teams efter os. Hmm. Ja. Er der overhovedet nogen, der er døde endnu? Det er der ikke. Nej. Det er også derfor, Ravine! Denne reaktion der, den var prisløs. Der er altså nogle underlige træer engang imellem. Spørgsmålet er, om vi ikke bare skal få sat det der enchantment table, og så bruge det. Jo, problemet er, at vi mangler stadig sugarcane for at kunne lave en bog til at lave det. Nå, det er rigtigt, vi skal bare bruge. Oh my god, vi skal bare bruge. Brian, det er jagten efter den forsvundne sugarcane. Ja, det er det altså. Og det lurer mig, om ikke Saki han bare har været rundt og stjæle alt sugarcane. Vi har mistet Kofitus. Nej, jeg er lige bag jer. Man kunne sige, at han var en lille sukkergris. Nå, men prøv at høre. Jeg bliver ikke væk. Det er jer, der bliver væk, hvis I bliver noget. Pas lige på grotten derovre til højre, der kan spawne ting og sarer, så det knarrer. Det vil vi ikke have. Nu bliver det også nat. Er det Lava Pops, der er tilbage? Jeg burde virkelig overveje at spytte nogle rim. Ja. Okay, den her sø ser bekendt ud. Gør den ikke det? Nej. Lava Mister. Skal vi... Ja, vi skal ned under jorden igen. Det skal vi. Og der er ikke Men noget... hvad med, vi laver sådan en vendeltrappe ned? En lavendel? Fordi... nej. Vi er jo også nogenlunde ind mod midten nu. Ja, det er vi gutter. Faktisk. Ja, god plan, dreng. Så bare ned, og så får vi det bedste ud af det. Jeg prøver altså lige at prøve at spotte lidt længere nedad, om der skulle være noget sugarcane. Okay, jeg begynder på lavendeltrappen. Ja, lad os bare gøre det her. Det skal den være sådan en lys lille, sådan en fesen lille. Jeg har sørget for deres opmærksomhed ved trukket derovre, for jeg har sat fakler. Ah, det er snedigt. Ja, jeg må lige herovre og sætte nogle fakler herovre også. Jeg kan ikke helt... Nej, men så omringer du os bare til sidst med fakler, så folk bare tænker, ah. Pas på, der spawner snart en mobs. Ja. Så kommer du med ned? Nej, jeg lægger. Ja. Skal du med nu? Jeg kommer nu. Jeg løber. Alt hvad jeg kan. Løb! Jeg løber! Hurtigere! For helvede, Else! Hvor langt ned skal vi egentlig? Er den bedste lavendeltrappe, jeg nogensinde har været på den her. Det er sådan en rimelig mærkelig lavendeltrappe. Men der var sådan... Der lugter sådan lidt af lavendel. Ej, det er bare mig, der er bruttet. Nå, det forklarer det. Jeg synes også, det var lidt alternativ lavendel. Hvad er det, I snakker om? Prutter? Nej, vi snakker om dunsten af lavendel. Nå, jeg er prutter. Ja. Også det. Jeg bruger lige mit... Primært prutter, faktisk. Jeg bruger lige mit x-ray her. Nice. Altså, det er ikke fordi, vi mangler diamond som sådan, men... Altså, det vil selvfølgelig være lækkert at rende rundt i fuld diamond gear. Det virkede heller ikke. Hvorfor kan man ikke lave diamond skjold? Opgradering til skjold. Så kunne du være pik på og sådan noget. Sådan thorns. Skal jeg blokke af efter os? Jamen hvad nu hvis jeg har lukket af derop. Ja, men jeg mener sådan, så det bliver nederen for dem at komme ned. Jo. Nå, nej, fordi jeg tror ikke de finder vores lille rævehul. Lukket i øverst egentlig. Ja. Super. Det er som om du kun hører hvad anden ord vi siger. Det gør jeg, men det er fordi jeg koncentrerer mig, og så hører jeg ikke efter. Jeg er ikke så god til det der kommunikation der. Det er jo derfor jeg sidder udvalget, ikke? Oh, snapperino. Jeg tror det var ministeren.
Nå. Mere jern. Nå ja. Og der er også mere jern hernede. Jeg tror ikke, vi mangler jern, men altså, I må selvfølgelig godt minde det. Er der ikke nogen, der mangler en hat? Har du også fuld? Ja, du har fuld. Ja, vi har alle sammen fuld. Jeg har 13 stykker iron på mig, som er smeltet, til hvis der vi mangler et eller andet. Nå, okay. Men har I lavet spand og fået lava, som I kan bruge til PvP? Jeg har både lava og vand. Hold da op. Okay, du behøver ikke at blære dig sådan. Ja, jeg synes også, at det begynder at blive lidt voldsomt, det der. Er der en, der vi kan høre, vi kan høre vand måske? Eller hvad kan vi høre? Kan høre ham der lave pops der. Water flows til højre. Smider du ikke lige en 3 iron ingots til mig? Jo, det gør det. Gracias! Gracias, amigo. Det er sådan set lækkert. Jeg smider ned i trappen. Åh, jeg har fundet en grøn. Jamen, jeg ved ikke rigtig, om vi tør. Jeg tør ikke i hvert fald. Nej, det er en ravine igen. Vi møder seriøst ikke nogen ordentlige grotter. Vi møder kun raviner. Hvor er det nederen? Det er ravineløst. Hvordan skulle det forstås? Ej, jeg ved det. Jeg tror faktisk, det er den ravine, vi så oppefra tidligere. Og var i hvert fald ned i, så den er nok ikke rigtig det store værd. Der kommer vand! Ja, det er mig. Ej. Jeg ved ikke lige, hvordan. Men så alle torsen er væk. Nej, hvor hyggeligt. Ej, hallo, jeg drukner hernede. Slå lige det der vand fra. Du skal bare svømme op. Det er en fin lille svømmepøl, vi har lavet. Hey, vi burde... Okay, jeg har en bedre en, når vi nu er ved den der ravine der, ikke, så burde vi næsten revidere vores valg. Den var ikke bedre, nej. No. Ej, den burde jeg revurdere. Ej, jeg ved det godt, det var ikke. Jeg stopper. Jeg siger ikke, at de ikke var gode, men det var de ikke. Nå, okay. Men så har du da også sagt, at de ikke var gode. Hvad for noget? Jeg forstår ikke dit valg af ord. Vi er på level 14. Nej, fint. Vi skal bare have lidt mere guld. Kul? Guld. Nå, guld. Jeg skal have det vand her. Var der nogen, der samlede det resterende guld op, da vi minede de der ovne? Jeg er ret sikker på, at... Nej, jeg har ikke noget guld. Vi har kun brugt 8, ikke? Jo. Og jeg har 2 stykker, og jeg tror, vi havde 15. God dang it. Jeg har 2 på mig også. Nå, okay, super. Op. Og passer den nok. Ja, ellers var vi mistet et eller andet. Det kan godt være, at jeg har mistet et eller andet, for jeg har fuld inventory på et tidspunkt. Men så kom heksen... Lad mig sige... Jamen, 8 og 4 giver i hvert fald ikke 15. Nej, det giver 21. Ja, selvfølgelig. 21? 21? Skal vi begynde at kigge efter name tags, eller er det for tidligt? God plan. Altså, hvis der vil bare lige grave os ind i et mørkt rum her, ikke? Så kan man sådan se lidt ting, måske. Kan man vente lige lidt på? Prøv lige at lade være shift. Okay, man kan godt se det med F1. Hov, jeg ser name tag øverst. Shift! Det er ikke Brian, vel? Han shiftede! Ja, det er mig. Shifter jeg igen. Nå, er det dig, Brian. For helvede. Hvorfor er du så langt det op? Ja, det er fordi, jeg er lige i gang med at smelte noget mere jern. Okay. Altså, hvor meget jern mangler du, fordi at... Det ved jeg ikke. Jeg synes bare lige, det er rart at have. Er det, ja, okay. Det er også at vise overskud, hvis vi nu laver på Iron Blocks, bare lige for at stille den foran. Vi laver en beacon. Ja. Hvad er det derinde? Hvem er det? Er det Fondak? Ja, han prøver at lede efter name tags. Ja, jeg besluttede bare lige, at jeg nok skulle lade være at bruge Optifine. Det er sådan noget. Ja, der er ikke nogen regler imod det. Nej, men... Nogle torches her, jeg har torches for days. Jeg tror, vi alle sammen... Jeg tror, vi skal op igen, faktisk. Lad os lige... Tror I ikke, at... torches. Torches. Det er ligesom en hund. Sådan, eren. Jeg bliver nemt distraheret. Skal vi gå op igen, for jeg tror, det er dag. Vi kan godt gå op og kigge, men vi mangler mere guld og diamonds, end vi mangler dag. Okay. Så to af os bliver nede og miner, og en går op. Ej, det er sådan rimelig dumt, tænker jeg. Hvorfor? Og deler sig op. Vi er nødt til at blive sammen. Det er beslutningen, den er taget. Sådan det. Hvor mange guld havde vi? Havde vi 4? Ja, vi har 4. Så, hey, så bruger vi det der trick, du lærte os. Jamen, ja, jo, det kan vi godt. Vi har masser af jern, prøv at se det der. Men har du et crafting table, er spørgsmålet? Jeg har crafting, og jeg har... Prøv at se. Jeg har det hele.
Jeg har lige lavet crafting table. Nå, super. Vi har bare sat et spor af crafting table, så alt. Det tror jeg faktisk alle har. Hvis der, hvis der er nogen, der har lyst, så må de meget gerne tælle, hvor mange crafting tables vi har lavet. Super godt at sige det i tredje afsnit. Så skal man se dem alle sammen igen. Nå, ja. Det må jeg selvfølgelig gerne. Ingen kvaler. Men havde du noget guld? Jeg har ikke. Jeg tror, Brian har. Brian. Nej, altså, jeg har gold ingots. Yes, jamen, det er fint. Hvordan laver man et ur? Et kompas. Er du sikker? Og så med guld rundt om? Ja, ja. Er du helt sikker? Jeg er 100% jeg sikker. Også, ja. Du skal kun bruge et stykke redstone. Nå. No. Så nu har vi et kompas. Åh, oh, tusind tak fordi I så med. Ja, tak for den her gang. Hej.